I morgen der kommer nogle fremmede mænd og henter. Guten Tag, jeg er Hanna Jensen. Den betjent Meyer. Du kender jo selv drengens hoved. Han er for dum til krig. Nu er der brug for alle mand, unge som gamle, også kalde Jensen. Har Janne aldrig tænkt sig at stifte familie? Hvis jeg skal forstå det som et balleri, så skulle du nok have gjort dig bedre fortjent, i stedet for at sende min eneste søn i krig. Jeg vil ikke dø for Tyskland. Vi bytter. Hvad hedder jeg? Rasmussen Julius Dam. Jawohl. Moin. Hvem er du? Din nevø. Hvad går det her ud på? Din nevø sagde, du kunne hjælpe mig. Meyer. Wer sind Sie? Julius Rasmussen. Næste. Hvis du får kalde med hjem, så står min dør åben. Achtung! Hils på jeres nye kammerat, det er Kalle Jensen. Og hvorvidt du har en aftale. Hvis det her det blev opdaget, så blev vi alle sammen straffet. Ja, der sieht aus wie eine Frau. Alt, hvad du har tænkt og gjort, vil handle om Kalle. Jeg må passe på dig. Jeg ved, hvad jeg gør. Husk vores aftale. Hvad var det, du lovede mig? Kalle! Vi er soldater. Og vi er i krig. Bare indtil jeg får Kalle med hjem.